Så Jonas, så er det tid til at gå efter. For næste 5 minutter kommer til at regne med guldkorn. Først vil jeg forklare lidt om sekanter og tangenter på grafer. En tangent er en ret linje, der går, der skal lige præcis skære grafen i et punkt. Og en sekant er, så jeg har en ret linje, der kommer igennem 2 punkter på grafen. Det næste punkt er formlen for differenskoefficienten. Differenskoefficienten er det samme som sekantens hældning. Og for at finde sekantens hældning, der bruger man de 2 punkter fra en ret linje, sekanten, og sætter ind i formlen, som hedder y2 minus y1 divideret med x i anden minus x i første. Og det er den samme formel, som bruger for at finde a til lineær sammenhæng. Differentialkoefficienten er det samme som tangentens hældning, og er det samme som øjeblikshastigheden for grafen. Differentialkoefficienten har den samme matematiske definition som har den matematiske definition f mærke af x0, som er hældningen af tangenten i punktet x0, f af x0. Næste punkt er, hvad kan vi bruge differentialkoefficienter til i forbindelse med i dette projekt. Vi har anvendt differentialkoefficienter i vores tidligere del af rutsjebaneforløbet, og til at finde øjeblikshastigheden af en kugle, der ruller gennem en rutsjebanemodel, hvor sekanten kan give os gennemsnitshastigheden. Kan sekantens hældning give os den helt korrekte øjeblikshastighed. Når vi flytter x tættere på x0, kommer sekanten tættere på tangenterne, og dette gør, at sekantens hældning, altså differenskoefficienten, også kommer tættere på sekantens hældning, differentialkoefficienten. Og denne teknik anvendes til at bestemme tangenthældninger, da man dermed får øjeblikshastigheder, og hermed bestemmer differentialkoefficienter. Hvis Mark han låner, hvad nu den hedder. Her er 2 eksempler på grafer, der ikke er differentiable. Hvis vi har x0 her, og vi tager x for eksempel herude og rykker den tættere på x0, kommer herop, så får vi en tangent, der kører her. Så du kan se, sådan cirka her. Og hvis vi har en herover, vi tager x herover, rykker den tættere på her, får vi en tangent, der går den her vej. Og der skal vi skal have i x0 skal tangenterne ligesom være ens, for den kan være differentiable. Så den herovre, den er ikke differentiable. Og herover, hvis vi har x0 her, og tegner x her måske, rykker tættere på x0, så får vi en tangent, der ser sådan her ud. Og hvis vi tager herover, så er der x her og rykker tættere på x0, så vil tangenten ligesom se sådan her udagtig. Den vil ikke engang være med på grafen faktisk. Og man føler ligesom, at en fingerregel er, at de kan være, for at en graf kan være differentiable, er, at man ligesom skulle kunne cykle på dem. Og det kan man ikke rigtig lige på de her to. Her der falder man sgu ned. Det ved sgu ikke, hvad der sker, så dør man måske lidt. Og her der punkterer man, det tror jeg. Ja, det var det, Jonas.